Velkommen til The Solana Show After Dark, en videopodcast, hvor vi gennemgår ugens afsnit. Og hvis du ikke har set sidste uges afsnit, så tryk på linket nedenunder, hvor det er mulighed for at se afsnittet. Og husk at like og subscribe. Og hvis du ser på 85 stjerner. Ja, på podcast. Hvis I lytter med derude på podcast, så... Så giv os 5 stjerner. Giv os 5 stjerner. Ikke mindre end det. Det er gratis. Så... Podcast er gratis, så er ingen grund til ikke at give 5 stjerner i hvert fald. Præcis. Men det er jo lidt en speciel dag i dag. Det er det. For det er dagen efter min fødselsdag. Sikke en aften, vi havde i går, Kåre, hva'? Ja, tillykke. Må jeg gøre sådan her? Hvor kan jeg tænke på? Jeg ramte ikke. Nej, du ramte slet ikke. Men ja, det var... Lidt boller fra rester fra i går. Ja, jo, tak. Vil du have over eller under? Hvad? Over eller under? Det er lige. Ja, bolle, mener du? Så det ved jeg sgu ikke. Der har jeg altid tænkt over, hvad jeg foretrækker. Nej. Under bollen så? Perfekt. Er det ikke over bollen? Men det er også lige bare. Der skal jo smør til. Der skal smør til. Sådan så lækker du har lige hævet sådan en bakke kærgården frem. Som Sebastian nu er i gang med at smøre ud på sine boller til jer podcastlytter, som ikke har video. Imens jeg smører bollen her, kan jeg lige læse op fra dagens sponsor. Hej Sebastian, som aftalt for annoncen her, så som en del af den betaling for bollen, som du ikke kunne betale for. Hos Hjørnebæreriet sætter vi kvalitet i højsædet. Derfor bruger vi kun de bedste. Råvarer, som alle sammen naturligvis er økologiske. Vi har traditionelt dansk bagværk og moderne klassikere. Så uanset om du mangler en kagemand til dit barns fødselsdag eller lækre kager til brunch med pigerne, så har Hjørnebæreriet det, du skal bruge. Hjørnebæreriet, det er mere end det. Det er bare brød. Det er mere end bare brød. Yes. Kåre, skal du have chokolade på din? Ja tak, jeg kunne også tænke mig lidt smør, faktisk. Nej, vi tager bare chokolade. Hov, der er ikke så meget tilbage. Ups. Så tog du det sidste. Der er lidt her. Sådan. Skål i boller! Skål i boller, min ven. Når man føler sig barn, så må man godt. Det er jo godt nok tør. Ja. Så er nu bare en. Men Kåre, vi skal jo igennem lidt. Det er lige værd. Vi skal jo igennem lidt af værd. Så forstår jeg godt, hvorfor du har taget det på. Lige præcis. Men, Kåre, sikke en aften, vi havde os i går. Ja. Der blev fødselsdag festet igennem, som man siger. Det blev det, man vil kalde en smule forkælet. Der kørte teknotaget med en vis fart på, som vi så ikke kunne bremse. Og så kan man vel sige, at en masse mennesker ligesom kørte galt afsted. Ja. Der var i hvert fald mange, der kom til min fødselsdag. Ja, det var der. Onkel og tante var der. Ja. Fætterne. De små. De små fætter. De store. Ja. Mor og far var der. Eller mor var der. Ja, mor var der. Far kom senere. Han kom lidt senere. Ja. Far kom lidt senere. Men altså... Han kommer ikke til senere. Jeg kom til senere end dig. Og så vil jeg bare lige sige... Beklager det der med stueresten, du fik. Ja. Fordi måske skulle vi fortælle alle vores podcastlyttere. Også seerne. Ja, og seerne, som vi også har. At jeg simpelthen fik husarrest. I går. Stuerrest. Hedder det hos os. Ja. Kåre fandt simpelthen pistolen nede hos Kåre. Ja. På dit værelse. Mhm. Og der var jeg så lidt... men det er jo ikke min pistol, faktisk. Mm. Men der sagde jeg jo... Hvor den er fundet, er jo ejermanden. Ja. Og den er så krybet ind på mit værelse. Ja. Kan man sige. Så det var øv. Og nu er den her. Og nu er den i dine studiet. Hænder. Ja. I studiet. Vi lægger den ned igen. Ja, det må vi hellere.
Og så vil jeg slå nogen ihjel. Og så vil jeg lige hurtigt bare lige sige, lige beklager, at jeg kom til at sige, at jeg har kraft. Det er jo ikke... Men ja, jeg var kommet til at misforstå noget. En forveksling, kan man sige, med noget hoste. Hvad, forveksling? Ja. Når du forvekslede en hoste med noget kraft? Jeg ved det ikke. Men i hvert fald, så er det jo ikke for sjovt, at jeg sidder med sådan en kongekrone på. Nej, du er nemlig konge late night. Ja, og det blev jeg hvornår? I går. Ja, og jeg synes måske, vi skal gense i øjeblikket. Fra i går aften i går, som vi havde kørende. Hvor der har været så god mod mig, og det er jo din første. Se, der giver du den til mig. Ja. Tillykke. Kongen af late night. Late night. Kongen af late night. Det var i går. Det var i går. Nu er det fantastisk. Du er jo konge af late night, Sebastian. Det er du. Vil du prøve at sætte et ord på den oplevelse, det var for dig? Og lad mig være konge af late night. Ja, det var jo helt fantastisk. Et stort øjeblik. Som vi fik sat i gang. Okay. Får jeg bulle lidt mig på? Ja. Godt! Det var rigtigt. Men det er jo også en podcast, vi laver. Så hvis du kan prøve at beskrive klippet for dem, der så med derhjemme. Det var et klip fra... I gårsdagens afsnit, har kæft jeg sveder nu, hvor jeg gav dig, Sebastian, kongekronen på, fordi du havde fødselsdag, og så var du konge af late night. Ej, hvad er der i dit der brød? Det er bare boller, du skulle have smurt lidt på. Men i hvert fald, så er det blevet tid til Kåres top 3. Lad være. Slap af med det der vand. Og spil den der. Og top 3 i dag handler jo om de bedste gaver, som jeg fik i går. Ja. Og på tredjepladsen fik jeg gavekort til Solid på 300 kroner fra onkel og tante. Ja, det var da meget flot. Så kan man nok godt forvente mig at se mig med nogle... Lækre damer! Ja, med nogle nye bukser. Ja. Måske. Men måske kommer der mere ud af de nye bukser. Eller ind, hvis man kan sige det sådan. Nå, du tænker på sådan noget. Penge, for eksempel. Ja. Nummer 2. Jeg fik en t-shirt af mor. Ja. Hvor der står, jeg elsker min mor. Nej, jeg fik sådan en mand, der sidder på toilet, og så står der loading nedunder. Og så var der 3 prikker. Nej, det er meget sjovt. Men du fik da også en Jeg elsker mor t-shirt. Nej. Nå. Ej, de der boller der. Ja. Hvad med dem? Hvorfor skulle vi have dem? Ja, men så er vi kommet til førstepladsen, og skal vi have en fanfare? Nej, en fanfare. Jeg fik også... Ej, jeg bliver nødt til at få noget mad af nu. Du tager... Lad være, Kåre. Giv mig den der. Du spiser hele tiden. Kåre, nu fokuserer du lige et øjeblik. Du har maden fyldt med kanelsnegle og sådan noget. Mor og far har sagt, at du ikke skal spise så meget. Du har munden fyldt med kanelsnegle, ikke også? Jeg fik et gavekort. Det hjælper bare. Til Sportsmaster på 450 kroner. Så nye shorts til mig til badminton. Incoming! Så nu skal du bare ud og spille noget fjerdebold? Ja, det kan man så roligt sige. Ja, det skal. Ja, ud og spille med bolde. Men vi har vist ikke mere til her i dag. Andet end at sige tillykke med fødselsdagen, Sebastian. Tillykke med fødselsdagen. Se med igen i næste uge. Hvor?
Fantastisk at have dig forbi her i podcasten. Nå. Til dig, Kåre. Jo, tak. Og til lytterne derude, og til alle seerne. Jeg vil også gerne lige sende en hilsen ud til alle lytterne. Ja. Giv os 5 stjerner. Vi bliver ved med at sige det, men vi er rigtig glade for den, hver gang vi får den. Det er helt rigtigt. Ja. Og til os til seerne vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Like og subscribe. Kill the wipe. Se mig igen næste uge, hvor vi besøger ikke bare én, men en del flere gæster. Vi besøger Pilo Asbæk, Christian Eriksen, Karoline Wozniacki, Kronprins Frederik, Lucas Graham. Tak for denne gang. Vil du spille følelsesang? Jeg kan ikke huske.